Peter, hvor bliver det altså bare spændende zoologisk have. Ja. Det var første gang. Ej, Peter, se en abe. Den stod op. Ja, det gør den. Ej, Peter, ved du egentlig godt, hvad aberne de stammer fra? Næh. Nå. Er det Gud? Ej, Peter, hvor er du så dum. Altså, aberne, de stammer fra menneskene, ikke også, Peter? Altså, tag dig lige sammen, ikke også? Altså, du er bare så dum. Altså, ja, det ved jeg godt nok heller ikke, Peter. Men sådan er det jo zoologisk have. Der er ingen, der ved, hvad noget er. Altså, det er det, der er så spændende.